for 6 år siden, der kommer min businessveninde hjem til mig, og hun løber op ad trapperne, og jeg kan høre, den er helt gal. Jeg skal have noget vand, jeg skal have noget vand. Og så kigger hun på mig, jeg skal have en kande. Ja, det er klart, jeg løber ud og henter en kande. Og så tager hun den her pind, og så rører hun vandet i pinden. Og jeg tænker, og jeg er vildt nok at stå og røre sin vandkande med en kuglepind, men okay. Hun forklarer så, at vandet det er med til at gøre hendes allergi mindre. Og det kan jeg faktisk se, fordi i det hun begynder at sidde og drikke vandet, der forsvinder hendes hævede øjne, og den næse, der løb rigtig meget, den holdt op med at løbe. Det synes jeg egentlig var ret interessant. Det sjove er så, at jeg tror det er 1,5 år, ikke har kunnet strække min arm ordentligt ud. Og dagen efter, da jeg vågner om morgenen, der strækker jeg armen fuldstændig. Og ellers har jeg kun kunnet strække den her til. Og det synes jeg var ret underligt. Men det er jo fordi, jeg har drukket af det der vand.